og velkommen til den store bagdyst. I dag er det finalen. Yeah. Let's go! Og så er det 3, 2, 1 og bag! Ja, jeg skal lave pandekager. Så jeg har pandekager her, så har jeg noget mælk. Og så skal jeg hælde mælk i min pandekage mix. Sådan cirka hertil. Og så skal jeg sådan shake it. Jeg glæder mig vældig meget til at skulle lave mad i dag. Jeg elsker at bage. Og så skal jeg sådan forberede min chokolade i min pandekage mix for at gøre dommerne rigtig glade. Og det glæder sig rigtig meget, tror jeg. Nå, hvad har I så tænkt jer at bage? Nu er det jo finalen. Ja, jeg skal lave pandekager, fordi det er godt. Ja. Og jeg går efter at lave noget, som dommerne faktisk ikke har smagt før. Men jeg vil helst gerne keep it low og ikke overraske for meget. Ja, vi glæder os. Vi har jo tårnhøje forventninger, når nu er det finalen. Nå, Laurits, hvad er det, du står og laver? Ja, det siger jeg ikke til dig. Nej. Det kan du godt glemme, kan du? Det får du ikke at vide, nej. Nej. Glem det. Ja, nu skal jeg varme min pande, og jeg har lige puttet lidt chokolade på, så den smager lidt bedre. Og nu skal jeg lige have noget lækkert smør i også. Ej, hvor spændende. Ja, og så smager det meget bedre. Du skulle bruge det. Det er jo fantastisk. Og så kan man lige hælde noget pandekage mix i. Sådan efter smøren er smeltet det først. Hvor ellers kommer den til at smelte lidt smør. Og det er ikke godt. Og nu ryster man lige pandekage mixen, så den er helt shaken op. Og det bliver fantastisk. Kan du prøve at shake den lidt? Nu er rystet helt perfekt, så jeg lidt på. Det er sådan der cirka. Og så bliver det fantastisk her med et par minutter, når den er færdig. Og så, jeg kan sådan en lille tip, mor har lært mig derhjemmefra. Hvis du tager lidt chokolade, ikke om, og så renser, og så går sådan her. Og så smører det på deri. Du skal prøve det. Fantastisk. Pandekage nummer 2, og den regner med går lige så godt som barn nummer 2. Altså, normalt snakker man ikke om barn nummer 2, men det er for det meste middle child, og de er sådan. De er lidt specielle. Det går galt det her. Det bliver brændt i bunden. Vi glemte smøren for fanden. Jeg glemte smøren, Karsten! Karsten er manden derhjemme. Som man siger med pandekager og børn, de har noget til fælles. Den første går altid galt. Det er en god teknik, du har der, Laurits. Og nu er halvdelen af tiden gået. Nej! Nej! Nej, nu er jeg faktisk ved at være ret presset. Så. Det er ved at være meget slemt det her. Jeg kan ikke klare det. Men nu prøver jeg den her på, og så satser vi på, at det bliver fantastisk. En lille chokoladeklub med lidt chokoladefilter på. Det bliver godt. Jeg er lige i gang med at lave glasur til min kage. Ja. Det er lækkert. Hej, jeg har hørt, du er lidt gay. Ja, er det? Ej! Stop mig, stop! Det er noget. Pandekager, så har jeg noget. Flerkorns pandekager. Det er fremragende. Kan anbefale. Jeg er fra Valles Møllen. Hvis I bruger rabatkoden bagdysten 2024, så får I 10% rabat. Og nu er der 5 minutter tilbage. Fuck! Det bliver slemt det her. Det bliver meget slemt. Men jeg når det ikke. Jeg når det slet ikke. Nu skal vi lige have noget krummel på, ikke også? Så er der spark i på. Se, hvor fancy det bliver. Skulle jeg også nogle kugler på. Der er ikke så mange kugler tilbage. Dem har Laurits nemlig spist. Han er sådan en rigtig kuglefyr. Og så er der sådan, jeg går som du ser, hvor meget jeg elsker det. 10 og 8. Den står ikke i kø, skal stå her, mand! 4, 3, 2, 1. Og træd væk fra jeres mesterværker. Jeg er meget stolt af, hvad jeg har lavet her. Se. Det er pandekager, som bedstemor var lavet. Blåbær ud fra den lokale have. Chokolade fra markerne nede i Afrika. Det er rigtig god. Smager godt. Jeg kan se her, Christian, at du har gjort dig rigtig umage. Du måske sat barnen lige lidt for højt i forhold til, hvad du er kommet i mål med. Jeg elsker det her krumme på. Så, Ja, krummen gør virkelig noget. Ja. Det er et godt stykke. Ja. Det er et flot snit. I Ja, hvert fald. godt. Det er det. Jamen, jeg må sige, Laurits, det er virkelig en flot kage. Jeg glæder mig til at få de her aflange krabater ind i munden i hvert fald. Yeah! Kan man nærmest ikke smage faktisk det hjemmelavet, det her? Og der er godt knald på rommen. Det kan vi jo godt lide. Det er godt, det her. Ja, dommerne de er jo kommet til en enighed om, hvem der skal vinde. Og vinderen af den store bagdyst
2024 er... Laura. Jeg bor! Og jeg er meget glad. For jeg fik sådan en god præmie. Og jeg elsker at vaske op. Det er meget fedt. Og vaske med en opvaskemaskine gik lige i stykker. Jeg har ikke råd til en ny.